på hyldehold er vi i den heldige situation, at vi i forvejen har rigtig mange indekvadratmeter til børnene. Vi har rigtig meget plads. Men det, der sådan var opgaven i forhold til projektet, det var at få lavet læringsrum udenfor. Der er læringsmiljøer, som er velegnet i forhold til en gennemgang eller til en præsentation, men der er også læringsrum, hvor unger kan trække for sig selv og sidde og fordybe sig i et eller andet i naturen. Så på den måde så er skolen jo blevet meget større og indbyder til, at man går ud og bruger læringsrummene. Jeg synes faktisk, det er blevet rigtig tiltrækkende, tiltalende område. Og jeg synes, det er rigtig godt, man kan se, at børnene bruger det. Det her laver vi jo hovedsageligt for, at børnene skulle kunne få et godt sted at være. Og vi laver det vel for, at skolen kan få en mere tiltrækkende i forhold til undervisning, så man kan lave lidt, jeg vil ikke sige showagtigt måske, at sige, men man laver noget mere praktisk, så man kan holde fingrene i jorden. Det bedste ved at samarbejde med kommunen omkring projektet har været, at rigtig mange forskellige parter har været inde over det, og det har været en rigtig spændende proces at være med fra start til det endelige resultat. Jeg synes, at det interessante ved projektet har været, at os som brugere har været i dialog med de mennesker, der har været inde omkring. Så til den måde har vi fået rigtig mange forskellige perspektiver på, og der er ikke bare blevet etableret et eller andet, som ikke giver mening. Der er kun etableret ting, som giver mening for os. Jeg synes, samarbejdet, det synes jeg har fungeret fint. Skolen har været meget beredvillig for os. Vores andet hold har været meget beredvillige, og dem, jeg selv har gået sammen med, har også været der. Så man har givet sig lidt for hinanden hele vejen. Men det, jeg er mest stolt af, det er at se det færdige projekt og se børnene bruge det. Det synes jeg er en rigtig rar følelse. Jeg tror, innovationen også i forhold til kommunen, det er ved at lave nogle attraktive udområder, nogle attraktive steder, man kan være. Der tror jeg, man kan holde flere af børnene i folkeskolen, så vi får en mere bredspektret folkeskole. Det er nødvendigt at komme ud for at se, hvordan de forskellige ting fungerer. Det er nødvendigt at komme ud og se, hvordan naturen fungerer. Det har været mange forskellige hjerner, som har tænkt om et fælles hele. Så på den måde har det jo været innovation i allerhøjeste potens. Jeg har faktisk en forventning om, at der vil kunne betragtes læring overalt på stedet.